I dag er fredag den 25. Det er Black Friday. Solen skinner, det er virkelig lækkert. Og jeg skal over træne ben med Anders i dag. Her på Big Fast 2, der er det stadig er der stadig dynamiske bendag, så det er igen en dynamisk bendag jeg skal over have. Dynamisk betyder at man ikke dynamisk er det modsatte af statisk, det vil sige at man laver noget hvor man er i bevægelse og hvor man ikke er stillestående. Så for eksempel en almindelig squat vil være en statisk øvelse, hvor en jump squat vil være en dynamisk øvelse, fordi at kroppen bevæger sig fra jorden. Jeg håber det giver mening. Så jeg vil drikke min Monster færdig, klæde om, og så vil jeg over træne med Anders. Så sidste træning. Anders skrev til mig, om jeg ikke kunne tage nogle shorts med. Så må man jo sørge for shorts til trænings. Hver gang er det rigtigt. Med træning. Om en times tid kommer mor og Frederikke, og så skal vi ud og hygge byen til Black Friday. Anders han skal bare lave opgave. Ja. Er det rigtigt, Anders? Jo. Går du med over til mig? Hashtag unilife. Hashtag lorteliv. Hashtag... Hashtag slap pant af. Hvad? Hashtag pant i Chile. Pant i Chile. Ja. Ej, det må du faktisk gerne lide at være med. Jeg er faktisk pisse ulækker. Er du ulækker? Nej, hvor er det lige der. Du skal ikke spille yoghurt i min seng. Ja, du skal heller ikke. Hvad? Ej, det er så ubehageligt. Hvem er ubehageligt? Ja, jeg er så træt, at du fylder mig.
så er jeg lige kommet hjem fra træning. Har trænet med min studiekammerat Daniel i dag. Vi træner overkrop. Gunsen er virkelig pumped. Vi har ikke trænet sammen lang tid. Han har været med her på kanalen før. Og nu er jeg lige ved at lave noget ris. Og mor og søster var her i går, der blev købt noget slik. Så det sidder jeg altså også lige og gumler det på. Så jeg skal have ris og oksekød nu. Og når jeg spiser det, så skal jeg have et bad. Og så skal jeg have jakkesæt på. Fordi jeg skal til juleforrest med Fitness World. Så det er juleforrest for alle Fitness Worlder i Jylland og på Fyn. Og dresscoden der er gala style. Så vi skal se, om jeg kan passe mit jakkesæt. Jeg tror nu godt, jeg kan. Så I kommer til at se your boy Morten NP in a suit. Okay, det var mærkeligt. Så, nu mad. 150 gram ris, 250 gram oksekød. Og hvis du stadig sidder og undrer dig over, hvor meget jeg har spist den slikpose her, så har jeg spist alt det, jeg lige kunne lide. Jeg kunne godt lide dem der, men det er bare ikke det bedste. Så. Morten, hvorfor spiser du så meget slik? Because YOLO. YOLO. Suit up! Suit up! Suit up! You suit it up! Snow suit up! Flight suit up! Penguin suit it up! Suit up!